10, Cecilie Årslev Papsø, hold sig klar, eller kom med på banen. Start mod 11, Kim Pedersen holder sig klar. Mille Schjerf, hun slutter med 0 fejl til en 53,73 og ligger nu i spidsen af klassen. Papsø, Ingenhavn, Tjat-Tjat på banen, og vi beder nummer 11, Kit Pedersen, kom med på banen. Start nummer 12, Signe Dueholm, Bæk Christensen holder sig klar.